Ooh. Vad är det för nu? Det är lort. Varför har du filmat när du inte lägger det sista video upp? Det är inte kommit så långt nu. Det är inte kommit så långt nu. Vad har du köpt? En Volvo 210 P18. P18? Ligesom den här sang. Nå, P18. Volvo 210 P18. Nå, det skal jeg. P18 210. Er den synet eller hvad? Ja, har der syn 2'er. Seriøst? Kan det starte? Kan den? Hvorfor kørte den så igen? Den er stået i 6 år. Jo. I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in the cradles profile. Jeg synes, du kigger over. Sådan der. Ja. Hvad så med moræsen? Den er bedammet. Jeg har ikke lige brugt mange penge på lige nu. Hvad koster den da? Er det hemmeligt der? Det er hemmeligt. Du kan begynde den her, så siger jeg også, at det sidste er blevet flot. Ja. Den kan starte, eller? Ja, måske. Prøv at starte den så. Jeg kan ikke starte den. Hvorfor? Ikke lige nu. Hvad fanden? Det ved jeg ikke lige nu. Ja, vi har prøvet. Hvad er det, der er kæft? Få den lige. Ja, den gør. Fanden, det ikke. Der kan køre. Det er det ikke lige. Ja. Åh, jo, det falder ikke ned. Nej, så har vi nok sagt det. Jeg sagde, at den røg ud over. Vi skal nok dreje lidt derovre, lidt den øje. Hvor skal være det så? Ja, den øje der. Drej lidt mere den vej. Hvad fanden? Hvorhenne? Du skal skubbe bilen! For sæt! Du skal køre den længere ned! Kom nu, Emil! Kom nu! Wow. Har du brændslukker eller hvad? Jeg har brændslukker, der står også i gear forresten. Du tager mig selv at købe bilen i mail. Skruetrækker. Skruetrækker? Ja, stop. Sådan der. Øj, den står i gear, siger jeg til dig. Er der benzin på?
Hvorfor? Den springer i luft. Vil du ikke have den der? Vent! Så! Nej, det vil ikke. Det er min barn, men jeg skal bare have den. Tror du det? Tror du ikke bare, det er noget lort, at benzin der er for den? Jo, det kan godt se. Sædet betrækker også kommet ud. Hva? Sædet betrækker også kommet ud. Nå? Det er også blevet støvsugeligt. Det vil jeg. Kan den bremse? Ja, okay.